Hvordan kunne du dog finde på det, Clara? Hvad vil du være? Storm. Læge. Ja. Sofie. Biokemiker. Er flot. Og Ella. Advokat. God idé. Og Clara. Håndværker. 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 Det er altså ikke noget, vi bruger i vores familie. Du skal jo på universitetet. Jeg vil ikke på universitetet. Revisor. Det er lige dig. Nej, jeg vil lave noget med mine hænder. Men revisor skriver jo tal med sine hænder. Ikke? Revisor, det er revisor. Måske statsautoriseret revisor. Håndværker. Skriver tal med hænderne. Hvor dum er du? Det gør de da. Det er ikke mig. Det er det mest åndssvagt, du nogensinde Forstår ikke en skid. Clara, jeg forstår dig. Kom med. Og vinderen af årets håndværker er... Clara! Clara! Der er sprunget et vandrør. Jeg har brug for hjælp. Så ring til revisoren.